så ved jeg næsten ikke, om man kan høre mig, fordi der står en mand og råber her i baggrunden. Men igen står vi her foran festivalspillet. Klokken er 10 minutter i 8 om morgenen, og vi skal ind og se en film, der hedder Let's Talk About Kevin med Tilda Swinton. Men bagved mig, så kan I se nogle mennesker, der står måske med nogle sædler, hvor der står, please, vi leder efter billetter, eller nogen, der har billetter. Og dem er der rigtig, rigtig, rigtig mange af herude. Og det er simpelthen igen fans, der gerne vil have en billet. Og det kan bare lade sig gøre, hvilket undrer mange af os, fordi salene allerede på forhånd er fuldstændig fulde af mennesker.